Hvad har du i hånden? Det er min mors valgkort. Vi er på vej ned for at stemme. På vej ned for at stemme, siger du? Din mor ser ellers ud til at gå rigtig dårligt. Ja, men vi har også lidt travlt. Hvis du har så travlt på valgdagen, så skulle du nok have brevstemt i stedet for. Brevstemt? Ja, men det er alt for sent nu. Hvis du skal brevstemme, så skal du gøre det senest 3 hverdage før valgdagen. Du ved, i de fleste kommuner, der kan du gå ned på enten bibliotek eller borgerservice. Og hvis du er rigtig gangbesværet, så kan man ansøge om at få lov til at brevstemme hjemmefra. Så kommer der 2 valgtilforordnede hjem til dig. Og hvis du er indlagt på sygehuset, eller du bor på plejehjem, eller du bor i en beskyttet bolig, så hjælper personalet dig med at brevstemme der. Præcis. Ja, tak. Så kan du også køre ned i bilen på valgdagen ned til valgstedet, så kan du få lov til at stemme derfra. Det er også en løsning, I kunne have valgt i dag. Jamen okay, det vidste jeg ikke. Nej. Og god fest. For i dag, min ven, der er det demokratiets festdag. Og det er fedt, du hjælper en pårørende. Det er god stil. Du skal sætte den det rigtige sted. Hvad fanden det er, ikke? Lidt ned. Stræk knæet ud. Sådan der, dreng. Det er perfekt.